Hvor lang tid bruger jeg normalt? Hvor lang tid bruger man normalt på Insta? Ja. Jeg skal jo på 32 minutter, men jeg skal snakke længere. Jeg tror ikke, det er sådan, at det kan en halvanden minut, og ikke en halvanden minut. Er der buttercream? Er der buttercream? Ja, okay. Eller sådan, jeg har ikke helt det men i hvert fald efter i morgen begynder eksamen. Ja, men det ved vi jo så. Ja, vi skal også lidt i skole. Men vi har også en men det er lidt på en eller anden måde systematisk undervisningsdag. Så er det her. Det gør vi. Meget du kan! Meget sygt. Jeg er glad for, at du gik på det der side, og så skal det blive. No! Og proceslærer sagde, at jeg vil jo mange. Og elektroniklærer sagde, at jeg skal lave opgaver. Nej. Jeg har brugt rigtig mange timer på at lave det. Det er jo der, hvor man kan sige, de skider kan ikke have en eksamen, men det er da klart, at jeg med mine tænker, okay, den ligger her og vipper, ikke? Og det bliver fremragende, og jeg vil sige, at det er stort op. Men jeg har jo været en eksamen. Ja, jeg har ikke. Jeg havde ikke karakter. Ja. Ej, 10 minutter, ikke? Det var nemt, det der. Nej, jeg ved heller ikke. Vi må lave matematik, I guess. Vi må tage differentialligninger. Jo, altså det er jo basically. Ej, Jamen, André Jule skulle godt lave matematik. Det går nok.
på Microsoft. Google Hangouts er det på i proces. Altså Ida er sådan der, Ida er mere sådan en elev og leger, der gerne vil. Nej, det er også fint nok. Det er okay. Nej, de lyder ikke ender. Men der er sådan en kæmpe gruppe, der også. Ja. Men jeg tror bare lidt måske i sidste ende er jeg ligeglad med, at det er stadig sådan metaboliseringsvejen, som det går igennem for eleverne. Altså noget, det bliver nogle niveauer, hvor det bliver sådan så teoretisk, at det er sådan noget teori, som sådan ikke rigtig har relevans til. Ja, vi har været nødt til at slutte det her, og det har ikke slutte relevant. Ja, det er så vi har også en bedre jæster, der har også bare været så godt, at det ikke er meget. Ja, det er sådan noget relevant spørgsmål. Det er ikke engang en joke, altså det er det, man ikke kommer ind til, det er matematik. Altså, men det betyder det sådan, der også, at vi har fået lov til at øve hele tiden, jeg har fået det op, det er lige så skole til eksamen. Det er det, jeg har fået for det hele år. Jeg ved godt, hvad jeg skal gøre. Det er det. Ja, det er det. Det var rigtig godt for Julie, og især i der kan være ligesom der differentiering, jeg vil rigtig gerne have flere øvrige, for det er det der jeg er størst og vigtigt, og det er det jeg skal tage ved. Ja, det var altså jeg så kigger på balladen. Skal vi til Snick and Flirty, Magnus? Skal vi til Snick and Flirty? Skal vi til Snick and Flirty? Eller skal vi gå op? Hvorfor skal vi kigge på din kusine? Det er faktisk